Attends, où est-ce short? Je pilote le clavier. Et ce qu'il y a eu au repère. Stort ut det, jeg gamle ven. Det prikker. Den kan hænge her. Digter du i sengen? Har du ventet længe? Det er postbudet. Har de kikkert med? Er ruden gået i tu? Har du hvide sko på? Har de et ur? Er de kommet til skade? Må jeg betale? Lad os nu sige, at jeg sidder her. Der er nok spærret her. Her er vist et ledigt bord. Var han sømand? Du får dig nok en øl. Er den punkteret? Skal de rejse? Det er en kaktus. Er du forkølet? Næh, hvor det regner.